Vi har fået ordre på at springe et vandværk i luften. Det er vores farligste og sværeste opgave. Vi skal bruge 1 kilo sprængstof. Sprængstoffet skal placeres på modsatte side af vagterne. Sprængkapslen skal sættes i jorden og forbindes med Cortex. Når vagterne træder på sprængkapslerne, sprænges vandværket i luften. Det skal gøres meget diskret og forsigtigt. Det er Hans, som skal udføre opgaven. Der laves falske identifikationskort. Hvis du bliver fanget, hedder du Jørgen Kvist og kender intet til vores gruppe. Was ist das? Halt!